Goddag og velkommen til. Goddag. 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 Vi har fået tilbudt en nakkefoldsscanning. Og vi har valgt at sige ja tak til selve scanningen, fordi vi godt vil vide mere om vores fremtidige barn. Ja, jeg gør lige alt klar, så kalder jeg på jer efter. Perfekt. Vær venlig at følge efter mig. Alt er klar. Kom I efter mig her. Hvis du kunne sidde og sætte dig her. Og her, hvis du kunne sætte dig her. Yes. Så skal jeg nok tage over. Bare læg det scan. Lægen ved, hvad han gør. Så det jeg gør, er, at jeg tager scanneren her. Og kører den stille og roligt over maven. Så vi får en video over babyen. Og så kan vi efter analysere den, om hvordan nakkefolden har det. Og så bare få et godt billede over babyen her. Vi lige være søde og tage plads udenfor. Jeg kommer lige så snart jeg har analyseret videoen af fosteret. Okay. Kom så, skat. Hvad så? Har du nogle gode nyheder til os? Vær venlig så tage plads, tak. God start. Jeg har analyseret videoen af fosteret. Og er desværre kommet frem til, at jeres barn kommer til at have stor risiko for at lide af Down-syndrom. Fordi nakkefolden er tykkere, end den burde være. Så er Down-syndrom, ikke? Ja, desværre. Vi tilbyder jer at få yderligere undersøgelser, men det er jeres valg nu. Det er meget ked af. Hvis vi tænker over det. Ja, vi har brug for at have tid til at tænke over, hvad der sker. Det var det, vi har set. Håber på det her, og så vil vi vende tilbage med et svar hurtigst muligt. Ja, det I gør, hvad der er bedst for jer. Jeg er meget ked af det.